Hej så alle sammen, og hjertelig velkommen til den her video. I dag spiller jeg sammen med Oscar Jørgensen, min duemakker. Og det er ham, der er på mit profilbillede inde på min på min YouTube. Lad os bare komme i gang. Kom ready op, Oscar. Ja. Så kan jeg selvfølgelig de bare snakke højt. Hallo? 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 Ja. Nej, det er jeg ikke jo. Ja. Sweat baby, sweat baby. Så er vi tilbage. Nu kan jeg se min controller. Ja, hallo? Jeg kan se min controller. Eller jeg har gjort så, at vi kan se min controller, men at de spiller sådan. Nice, jeg har en grå pump. Jeg pusher bare dem her. Sej. Ja, han er over ved dig, han er over ved dig. Kan du få ham? Kom her. 100. Nice. Vægten er lige der. Bare på vejen. 26. Cracked. Nice. Jeg har 2 pumps. Der er flere herovre. Shit for helvede. Ja, jeg går bare herover. Spiller mig. Der er en anden lige her. Kom. Push ham. I satan. Den der. Cracked. 29. Nice. Der er en anden mere heroppe. Han sidder heroppe et eller andet sted. Jeg ser ham. Jeg kan se ham. Han tror, han er sneaky. Bro tror, han er sneaky. Se mig lige. Han er dead. Bare skyder ham ud i luften. 27. 2 heroppe. Så har den ene. 100. Død, fik ham den ene. Jeg kan ikke gøre noget. Det er lidt svært at vise det. Sådan der. Jeg ser nogen. Lige der. Jeg troede lige, jeg ramte ham der. Hvis jeg rammer ham her, ikke også? Bro, men... Ej. Hvis han skal... han skader meget. Bro, han dræber mig. Bro, han dræbte mig. Ja, vi er tilbage. Kom så gutterne. Jeg ser ham der. Bro, jeg ser ham. Bro, der er 2 her. Der er en eller anden lige... Der er kun 1 her. Jeg kan ikke ramme. Jeg har legit ikke ramt ham endnu. 31 hvid på ham. Han har ramt 31 hvid. Og ham der går dernede, han er 31 hvid. Kameru, jeg ser ham. Så rammer jeg ham ikke. 124 på ham. Bro, han har ingen chance. Ja, jeg tror, vi har fundet nogen herovre. Ja, jeg ser ham der. 124. Han er 1 liv død, fik ham. 100 på ham den anden. Der er en blå havoc. Der er nogle flere lige her. Jeg ser ham den ene. 100. 38 hvid. Nej, 100 på begge. Og næsten 100 på ham der. Han kommer. Nice.
Der er en eller anden mere lige her. Han har en heavy. 86, 89. Cracked. Nej, han er 1 liv. Han døde. Han er 1 liv. Han sidder på minis. Jeg kan ikke respawne. Bro, den her optagelse er gået 5 minutter allerede. Jeg lander bare på, jeg prøver at se, om der er stadig, mit loot stadigvæk er der. Nej, det er det i hvert fald ikke. Det er i hvert fald taget alt sammen. Ja. En håndling. Jeg har fået en blå håndling. Nu kommer jeg til at score nogle baser, det her. Er du ved mig, bror? Er du ved mig, bror? Jeg kommer til at score baser nu. Hvor er de henne? Der er en anden, der lander her. 32 døde, fik en. Nej, jeg døde. Vi døde lige i det her game, desværre. Jeg starter den igen, når vi kommer ind.